Klokken er 10 minutter over 8. Jeg har lige afleveret ungerne. Jeg skal faktisk til arbejde. Og med arbejde, der siger jeg, at jeg skal faktisk lave noget mad til YouTube. Problemet er, at jeg slet ikke planlagt noget. Så jeg kørte over i lige bag ved mig. Derovre er Rema. Nu skal jeg finde ud af, hvad jeg skal lave. Og der er mange sådan nogle madtyper, som der laver det samme som mig. De har sådan en stor plan om, nu skal vi bare lave det og det her. Og så skal vi lave en serie med et eller andet lækker. Og der er jeg bare 100% kaos. Så i dag får I det, de har i Rema. Det er meget simpelt. Men til gengæld får jeg lidt solskin. Og klokken er 8. Jeg skal være færdig inden klokken 12, fordi der har Karen fri på arbejde. Så vi tager det lidt, som det kommer i dag. Lille indkøb, men i dag skal vi lave gris i cola. Og det var ikke det, jeg havde planlagt først, fordi da jeg handlede, der fandt jeg det her flæsk, og det var på tilbud. Og det er ikke sådan meget billigere, men der var åbenbart en, der var ved at lave sådan en svendeprøve, eller sådan noget fagprøve i Rema. Og så var det sat lidt ned, og så tænkte jeg, så kan jeg lige støtte den fagprøve ved at købe det. Og så var der ikke så meget andet, jeg faktisk havde lyst til. Men så tænkte jeg, så laver vi noget andet end det her, som er for jer i dag. Så planlagde jeg faktisk, at så skulle vi have sådan nogle barve med sådan noget gris her, karamelliseret op i sådan noget hoisindsauce og lækkert så med lige toppet sammen med nogle peanuts og lidt agurk og forårsløg og så en lille smule sådan chilisauce. Det der så sker er, kære Thomas, han finder ud af, at han kan simpelthen ikke huske, hvor fanden han har gjort, at de der damper, man skal jo ligesom dampe de der barves, du ved, sådan de der brød. Og så tænker jeg, så må jeg lave noget andet. Så tænker jeg, så lader jeg bare være med at lave noget, fordi så kan jeg bare ligge mig på sofaen og lave ingenting i dag. Så i stedet for, tænker jeg, så tog jeg det her, og så vil jeg lave sådan, koge nogle ris, og så ligesom lave sådan en bowl, men du ved, det minder sådan lidt om, og så laver jeg lidt agurk, som jeg marinerer til, og så forårsløg og peanuts, og måske et løg henover, med sådan tynde stykker, svinebryst, som jeg skærer ud, som jeg så braserer i cola og ketchup og soja og lidt Szechuan-peber og sådan noget. Sådan egentlig tænkt på, at det, der tager længst tid i det her, det er faktisk at få kogt vores ris, dampet vores ris. Så det bliver sådan en forholdsvis nem ting at lave, er mit plan om i hovedet. Så det er sådan en hurtig frokost. Og sådan er det jo nogle gange, så laver du en rigtig fin plan for, hvad du gerne vil lave, og så ender du med at skulle lave noget andet alligevel. Cola, soja og ketchup. Ketchup er også ligesom til at binde det hele sammen og give lidt syre. Så jeg tænker bare, fuck it, vi gør det bare. Så laver vi mad. Jeg finder lige lidt ting, og så gør vi klar. Faktisk i min perfekte drømmeverden, så nogle gange, så skal man, og det er jo det her, hvor det her det bare er mad. Det er ikke helt så vigtigt til de her ris. Så skyller jeg dem lige lidt. Det skal bare være helt basic jasminris. Og så fordi, at der er nogen, der helt sikkert vil brokke sig, så tager vi lige og skyller dem indtil, at vandet er helt klart gennemsigtigt. Det tager lige en minut. Og hvis du ikke har så lang tid, så meget tålmodighed til det, så behøver du ikke at gøre det. Jeg ved jo bare, det er sådan, det er noget, folk de virkelig kan have en holdning til. Skulle jeg så ikke sige, det var nok. Det er en lille portion ris, det her. Lad os sige, maden her, det er nok til det, jeg vil kalde 2 personer. 1,5 gang vand til ris person. Lidt salt. Så skal faktisk bare stå og passe sig selv. Når det første kommer over at koge, så skruer jeg altid lidt ned, for det sådan lige ikke brænder på. Så hold lidt øje med det. Så har jeg 300 gram ris her. Og lige til det her formål, tager jeg lige sværen af. Jeg ved godt, det er folk så glade for. Men det er altså bedst, når det er sprød. Og min tanke er, at jeg skal først lige have det op og stege. Så når det er sådan stegt let,
Så kommer jeg cola og aromater med. AKA lidt hvidløg og lidt krydderier, lidt ketchup og lidt soja, sesamolie og sådan lidt Worcestershire sauce. Fordi så har vi sådan lige basis for noget, der lige skulle give lidt umf det her. Og hvis man synes, det er lidt tosset at putte cola i, så er det jo fordi, at colaen, der har du syre og allerbedst. Jeg kommer nok også lidt honning i, fordi det skal ligesom glaseres op. Men jeg har kun Cola Zero uden sukker. Det skal jeg helst være med sukker, hvis du skal lave det her. Jeg ved godt, der måske er en vægtvogter opskrift, der siger noget andet. Men tanken med det her er jo, at det er udelukkende for at få de der lidt krydrede karamel. Og jeg skal have sådan nogle tynde strimler her. Så skal de heller ikke have så lang tid. Og måske kommer der et spejlæg på. Og tanken er, at det er sådan en bowlagtig ting, vi er ude i at skal lave. Med lidt sprødt gris. Og jeg kommer også lidt krydderier ved. Hvis du ikke lige har så meget, så eventuelt bare lige komme, hvis du køber sådan noget kinesisk Five Spice, kom det i. Jeg putter lidt korianderfrø og lidt stjerneanis og Szechuan peber i. Jeg kan ikke lide koriander. Ej, men det giver en dejlig sådan syreagtig, sådan, der er sådan nærmest citronagtig lille ting, det lige kan bidrage med. Sådan der, tænder vi på den. Og kommer vores ris op. Vasker lige brættet. I den perfekte verden, der kunne jeg godt have tænkt mig at tilføje en lille smule ingefær. Jeg kan lige give den en lille smule sesamolie, bare lige. Mens vi får startet op på det her. Et fed hvidløg. Som sagt, hvis du har lidt tørret ingefær, helt perfekt. Hvis du ikke har det, så lever vi sgu nok også med det. Og det tager jeg bare og deler. Og den smider jeg jo også. Der er jo godt med fedt i den her, så det skal jeg nok. Så tager vi vores lille vidunder her. Så om vi lige kan få et hjørne af et sådan stjerneanis. Så meget skal jeg ikke bruge. Bare lige, det er jo ikke en kvart. Mindre end det. Meget lidt stjerneanis. Det er også en lille portion, vi laver. Bare lige få korianderfrø. Ja, 25. 20. Og en lille smule Szechuan peber. Begynder der allerede at ske noget. Så kan jeg godt lige tilføje mit hvidløg. Og det skal ikke brænde. Og mine krydderier, fordi de er allerede der, hvor godt med friskværnet sortpeber. Så er lige en omkring en halv cola, for spiseskefuld soja, lidt Worcestershire sauce, måske en spiseskefuld. Det er for at give det der umami punch-agtige. Lige en lille smule MSG. Sådan. Halv teskefuld. Og et par spiseskefulde ketchup. Det blev 3. Og så skal vi egentlig bare have, nu skal jeg skrue ned for det her. Og det der så skal ske, nu skal det bare stå her og boble. Min ris koger, så skruer vi lidt ned. Og cirka når risen er kogt ind, så skulle det her også være kogt ned, kan man sige. Skal vi lige tage et par forårsløg? Lige til en person, tror jeg faktisk. Et stort forårsløg er nok. Og bare roligt, jeg vasker det. Skyller det. Jeg skal lige tage det yderste lidt kedelige af her. I hvert fald på de nederste. Og så tager jeg og skærer det helt tyndt. Jeg finder lige en lidt større kniv. Så har vi alle her. Koldt vand. Skyller det godt. Så alt hvad der kunne være i jord og sådan noget. Så sigter det lige. Og tilbage i koldt vand. Det her, det kunne vi godt lige tilføje her. Sådan der. Så skruer vi lige lidt ned. For ellers så går det for stærkt. Men vi skal faktisk have kogt det her helt ind, til det lige glaserer. Og sådan noget. Honninge. Det skal blive sådan en lille smule sticky. Det meste er en spiseskefuld. Det er sådan lige. Så må man lige
smage sig frem, om det skal have mere eller mindre. Skal vi lige tage min agurk. Og lige marinere en lille bitte smule. Jeg tog lige det værste af kernerne ud. Og det her, det er jo ikke sådan hverken halv eller helt autentisk. Det er bare lige, hvad jeg har lyst til at spise lige nu. Og man kan sige, at nogle gange, så det er sgu lidt hårdt nogle gange at bo her i provinsen, fordi der er bare ikke alle de lyksaligheder, som vi havde, da vi boede i København. Men på den anden side, så finder vi sgu bare noget andet. Lidt soja. Det er sådan en ikke særlig stærk chili sauce. Jeg ved ikke, om man kan få den mere. Den er også rimelig gammel. Lidt af det. Det er sådan en sød, sur en. Og en lille smule lime. Og så nu venter vi faktisk bare på, at vores lidt salt også. Så nu venter vi bare på, at vores kød er kogt, reduceret ind. Vores ris er kogt. I mellemtiden så tager jeg lige en lille smule peanuts og lige støder en lille smule. Hvis man er lidt frisk, så kan man også lige køre et æg ovenpå. Køre de grøntsager, ved man har. Men altså nu, det har lige 7-8 minutter her over mellemlav varme, så er det færdigt. Det samme med min ris, så kommer jeg tilbage. Og tænk sig, det skulle jo ikke tage mere end det her. Ganske korte tid at lave aftensmaden klar. Og man kan jo sige, du kan vælge at supplere op med lige præcis de grøntsager, du har. Nogle gange så skal man ikke komplicere det for meget for sig selv. Det kan godt hverdagsmåltid, det her. Så tager lige en portion ris. Mit gris. Man kan sige, at det der lige ligger her ovenpå, det er faktisk bare fedt. Fedt. Fordi det smider det jo lidt af. Gris i cola. Og det er jo en, ret intens omgang, så det sker jo ikke noget ved, at der lige kommer lidt syre eller noget, lige til at bryde den lille smule. Så er der også en til fru Alkiakke. Den får også lige en gang sesam, fordi sådan er vi. Forsløg. Jeg synes, det er hårdt at klassificere, det er svært. Det er måske bare mig. Lige en lille lime, for at kunne bryde det fede. Lige lidt af de her let støtte peanuts. Så lige lidt af det her. Så er den også dum. Den hedder Sweet and Spicy. Det kan være, at du skal på internettet for at finde den. Sådan lækker. Det er altså mad, der er lavet på, ja, det har vel taget mig 10-14 minutter, og så lige et kvarters ventetid. 10 minutters ventetid. Nu skal jeg nok prøve sådan lige, uden at griste det for meget op. I hvert fald lige så meget, som jeg tænker mig at gøre, når jeg skal til at spise det. Det smager bare. Det hedder gris. Gris i kaj. Eller gris i cola. Og det er primært fordi, altså for mig er cola egentlig mest en krydderlimonade, hvis det giver mening. Så den har jo det der lidt syre, friske. Så sukker, som I måtte supplere op med honning her i stedet for. Så hvis du har en rød cola, burde det være nok. Og man tænker på, at jeg skal bare og så ender med at lave det her i stedet for. Det er jo næsten samme ingredienser. Så må jeg skylde bare til en anden dag. Velkommen. 15 minutters mad. 20 minutter. Eller det tager den tid, som det tager at koge risen. Mad. Så er det ikke svært. Velkommen.